Minkavlerne. Det er ham der. Ham der. Hej. Det er en kæmpe fornøjelse at være med til at samle penge ind til Red Barnet. Det skal I bare vide. Og dermed hjælpe nogen, der rent faktisk virkelig har brug for hjælp. Det er jo altså ikke en selvfølge i det her land her. Jeg har læst, at der i den store bagdyst er tilknyttet krisepsykologer. For som der stod, er I klar over, hvor hårdt det er at være med i den store bagdyst? Og jeg tænkte, nej, åbenbart ikke. Er det kun mig, der tænker, at det må også være lidt hårdt at have brugt 5 år på at uddanne sig til psykolog? Og nu skal sidde og snakke med en, der bryder sammen, fordi vedkommende smus ikke har sat sig. Altså, helt ærligt. Men jeg har selv haft et bageuheld. Jeg har været ved at bage vaniljekranse, og så har jeg sgu ikke fået tændt for ovnen. Jeg har kun fået skruet op på varm luft. Jeg glemmer at skrue op på graderne. Og jeg opdagede det først, da jeg kom over og tænker, nu er der vaniljekranse. Så åbner ovnen op, så kan jeg godt mærke. Jamen, de har jo ikke fået noget varmt, de her. De har næsten bare fået træk. Og så kunne jeg glæde mig lige, da jeg stod og tænkte, hvad fanden. Så tog jeg lige sådan en klump dej. Seriøst, har I smagt vaniljekranse dej? Hold kæft, det er godt. Det er godt, ikke? Det er jo langt bedre end vaniljekranse. Det er jo helt vildt. Der er meget snak om, hvordan man... Ej, der er måske ikke meget snak. Der er sådan lidt snak om, hvordan man laver de perfekte vaniljekranse, ikke? Nogen siger saltet smør, nogen siger usaltet smør. Prøv lige at sluk ovnen. Det er bare et lille bagetip. Men der er en generel tendens til, at alle fødevarer nu i dagens Danmark bare bliver forbudt. Og det er som om, vi slår logikken fra. Altså, det seneste, jeg fik at vide, jeg ikke måtte, det var at drikke mælk. Hvorfor må jeg ikke drikke mælk? Jamen, det er fordi, prøv at tænke over en gang. Som voksne, der er mennesket faktisk det eneste pattedyr, der drikker mælk. Vi er også det eneste pattedyr, der støvsuger. Jeg forstår ikke logikken. Jeg har aldrig set en ko afrime en fryser, altså. Jeg synes, vi skal lægge nogle forbud ind nogle andre steder. For eksempel ved virksomheder og deres tilfredshedsundersøgelser. Er det kun mig, der ikke orker flere tilfredshedsundersøgelser? Det er jo helt absurd, altså. Jeg fik et opkald fra Pernille fra Naturenergi. Jeg vil bare lige høre, om du er tilfreds med at have Naturenergi som din elleverandør. Jeg vidste ikke, jeg havde en Naturenergi. Jamen, er der nogen af jer, der er utilfreds med jeres strøm? Det er jo strøm, altså. Folk, der er utilfreds, de ringer vel selv ind? Der er der ingen, der sidder der i bælge mørke, er der det? Det er godt nok mørkt og koldt her nu. Og nu håber jeg snart, at Pernille, hun ringer, så vi ikke kan få rettet op. Nu her er det. Der er ingen nedre grænse for, hvornår de må forstyrre. Jeg sendte en mail til min mobilselskab og skrev, hej, er det korrekt, jeg også har fri tale i udlandet? Så svarede de tilbage, hej, det er korrekt. Så skulle man mene, at den var lukket der, og alle var glade og tilfredse. Men nej, jeg modtager efterfølgende en mail fra dem. Jeg skal tage den med her engang. De skriver, kære Kasper Gros, vi skriver til dig, fordi du for nylig har fået svar per mail fra CBB Mobils kundeservice. Vi vil meget gerne vide, hvordan du oplevede den service, du fik i svaret. Når du klikker på linket herunder, kommer du til en tilfredshedsundersøgelse med 7 korte spørgsmål. Jamen, et kort spørgsmål må der aldrig afføde 7 nye korte spørgsmål. Det stopper jo aldrig så. Jeg svarede på deres undersøgelse, men jeg kunne ikke lade være med lige at sende dem en mail den anden vej, hvor jeg skrev, kære CBB, jeg skriver til jer, fordi jeg for nylig har svaret på 7 spørgsmål. Jeg vil meget gerne vide, hvordan I oplevede mine svar. Når I klikker på linket herunder, kommer I til en tilfredshedsundersøgelse med 49 nye korte spørgsmål. Hvor I bedes evaluere min evaluering. Ja, og det er alt faktisk, jeg har ikke hørt fra dem siden. Det samme med de her brugeranmeldelser. Det er jo fint nok, når man kommer til en ny by, man kan se, hvor ligger der en god restaurant. Men der er sådan de her brugeranmeldelser, jeg tænker, hvor får folk tiden fra? Altså, vidste I godt, man kan anmelde Storebæltsbroen? Det er det mest ligegyldige internettet nogensinde har set. Den klarer sig ret godt. 4,3 ud af 5 stjerner. Baseret på 3.340 anmeldelser. Jamen,
Der er en her, Anton, der har givet den 5 stjerner med anmeldelsen. Den er jo ligesom, den skal være. Lukas har givet den 1 stjerne med anmeldelsen. Den var lidt langtrukken. Det er jo ikke en bog. Det er en bro. Hvis den var kortere, var du kørt i vandet, din idiot. 1 stjerne, det er da ikke fair. De ting, vi diskuterer på nettet. Altså, jeg fandt en opskrift på noget brownie, og ser, at der er 141 kommentarer på brownie. Det er det mest ligegyldige. Altså, Annette her skriver, hvad sker der, hvis jeg erstatter valnødderne med hasselnødder? Har I noget bud? Fordi jeg har sådan en lidt crazy teori om, at de steder, hvor man vil have tænkt, det smagte af valnød, der vil man nu tænke, det smager af hasselnød. Det er et sats herfra, det er et sats. Så der er Ida, hun er sådan lidt crazy. Prøv at putte Oreo i kagen i stedet for valnødder. Det smager fantastisk. Ja, hun gør det bare. Og så er der en, der svarer til det. Det har jeg desværre ikke prøvet. Du skal da ikke skrive, hvad du ikke har prøvet. Det er da ikke erfaringsudveksling. Det har jeg heller ikke prøvet. Jamen, det jeg har ikke hældt en død krave i, blot tør en ting. Det er da ikke erfaringsudveksling. Men min favorit, det er Charlotte. Hun er rasende. Det her er verdens værste opskrift. Kagen var slet ikke bagt. Selv ikke efter 35 minutter. Video 10 minutter mere, end der står i opskriften. Der kunne jeg ikke lade være med at svare, kære Charlotte, har du husket at tænde ovnen? Tak for det, man optræder for jer. Godt nytår.